I den her video vil jeg vise, hvordan jeg monterer min lynlås på min Honey Clutch fra Petit Knit. Og jeg har lige hæftet alle ender her på min clutch, så at den er klar til at få monteret lynlås. Og så har jeg gjort en synål klar her med sytråd, der ligger dobbelt, som nogenlunde matcher farven på min clutch. Og det allerførste jeg vil gøre, det er at placere sådan nogle hjælpesting, hvor jeg sætter min lynlås fast. Og du skal selvfølgelig gøre, som du er vant til. Hvis du hellere vil bruge nåle eller sådan nogle clips, så skal du gøre det. Men her der viser altså, hvordan man med sting kan sørge for, at ens lynlås kommer til at sidde helt perfekt. Så det første jeg vil gøre, det er at sætte min lynlås godt op i hjørnet her. Placere den, hvor jeg gerne vil have den. Sørg for, at der er så lidt stof synligt som muligt. Og når jeg så har sat min lynlås lige præcis der, hvor den skal sidde, så holder jeg lige godt fast på det her. Og så går jeg ind med min stynål fra vrangsiden af. Og så kommer jeg op her imellem den yderste maske og den anden yderste, fordi det er også der, jeg gerne vil sy senere, når jeg skal montere det rigtigt. Og så giver jeg den altså bare lige et par sting her, går jeg ud på fra retsiden til vrangsiden igen, lige lidt ved siden af, hvor jeg kommer op. Sådan der. Og det her, det er altså sådan nogle hjælpesting, vi laver, så det er altså ikke noget, der skal holde for evigt. Det er bare lige sådan en hjælp til, når vi skal sy lynlåsen. Så jeg giver den bare lige sådan 2 sting her. Sådan der. Så binder jeg altså bare lige nogle knuder her. Nu har jeg placeret min lynlås i det her hjørne, og så gør jeg præcis det samme hernede i det andet hjørne. Sørg for, at min lynlås sidder placeret lige præcis, hvor jeg gerne vil have den. Sådan der. Og så går jeg ind her fra vrangsiden af, op i rækken, som jeg også har tænkt mig at sy i. Og ud igen lige ved siden af, så jeg lige får en lille smule garn med, så det ligesom hænger sammen. Så skal jeg lige finde min nål der. Og jeg giver den lige et sting mere. Hov. Sådan der. Og popper det her ind igen, der er hoppet ud. Sikrer mig, at den sidder. Det gør den, inden at jeg binder en knude på det her. Nu har jeg placeret hjælpesting i begge ender af lynlåsen her, og så holder jeg simpelthen lige ud i det hele her, sådan så at strikken kommer til at lægge sig pænt sammen med lynlåsen, og så hapser jeg lige her i midten. Sådan der. Og så placerer jeg et sting mere her. Nu er der placeret det her hjælpesting i hver ende og et her i midten. Så nu tror jeg altså lige, at jeg vil placere et mere her og et mere her. Sådan så jeg har 5 sting her, så er jeg fuldstændig sikker på, at min lynlås den ikke skrider nogen steder, når jeg skal sy den fast om lidt. Og så vil jeg gøre det samme på den anden side, og så skal vi have syet den her lynlås i sammen. Nu har jeg placeret alle de her hjælpesting her. Jeg har faktisk 5 på hver side. Jeg har prøvet at lyne min lynlås og tjekket, at det sidder lige, og jeg er nu fuldstændig tilfreds med placeringen af min lynlås. Så nu er jeg altså klar til at sy den rigtigt i. Jeg har taget en sytråd her, og den ligger dobbelt, og jeg har begge ender her, så nu vil jeg lige tråde de her 2 ender på en synål. Sådan der. Og ved at tråde de 2 ender, så får jeg så en lykke hernede i den anden ende. Og så vil jeg starte i det hjørne her, hvor jeg også startede med at sy det her hjælpesting, der hvor min lynlås bliver lynet op til. Og så går jeg simpelthen ind fra vrangsiden af, helt heroppe i hjørnet. Sikrer mig, at jeg kommer ud i den række, jeg gerne vil, imellem den første række masker og den anden række masker. Det er lidt svært at se for jer, men det er altså her, jeg kommer ud.
Og så går jeg ind igen lige ved siden af, hvor min tråd den kommer ud. Og når jeg så trækker min tråd til, så hopper jeg lige ind igennem den her løkke her. Fordi på den måde, så får jeg altså lige hæftet min ende her, og så er jeg klar til at gå i gang med at sy. På vrangsiden her, der hopper jeg lige sådan en halv centimeter længere ned. Sikrer mig, at jeg kommer op i mit arbejde, hvor jeg gerne vil, ved siden af den her, imellem første og anden række masker. Sikrer mig, at det ligger pænt til. Sådan der. Og her på retsiden, så hopper jeg tilbage igen, lige ved siden af, hvor min tråd den kommer op. Jeg hopper lige en lille bitte smule tilbage. Sådan der. Så skulle det gerne blive fuldstændig usynligt fra retsiden af. Så på vrangsiden, der hopper jeg sådan en halv centimeter-agtigt længere ind i mit arbejde. Sikrer mig, at den kommer op i den række, jeg gerne vil have her. Det gør den overhovedet ikke, det gør den nu. Sådan der. Og hopper tilbage igen, lige ved siden af, hvor min tråd den kommer op her. Sådan der. Og sådan fortsætter jeg altså. Sørger for, at det ligger pænt til her, når jeg går om. Hopper en halv centimeter ish længere ind. Kommer op her. Der kommer jeg helt rigtigt op. Hopper tilbage igen, lige ved siden af, hvor min tråd kommer op. Sådan der. Og sådan fortsætter jeg altså bare hele vejen rundt, når jeg skal sy den her lynlås i.